Jeg føler virkelig, det er så dumt, ikke? Carla, du keder dig for meget. Ja, fordi du ikke gad tage med mig ud. Altså, og så spørger du, om jeg skal spille Roblox. Altså, jeg har da aldrig lavet noget andet. Jeg kan ikke, altså... Har du lavet noget spændende i dag? Men får du ikke over her. Ej, jeg se nu, altså jeg ved ikke, hvad der sker for mig. Jeg føler, jeg er så forvirret. Au. Nu fik jeg make-up fjerner i øjet. Altså, jeg fatter ikke mig selv. Ej, jeg havde seriøst den værste dag i går. Det er fordi, jeg ved ikke, som nogen af jer nok ved, sidder jeg og leger, som om alle bare ved, hvem jeg er, alt sådan noget. Nej, hvis jeg fulgte med, så har jeg nogle gange lavet nogle videoer omkring, at jeg har kæmpet rigtig meget med psykiske, sådan jeg har været ret psykisk syg. Sådan ikke sådan, du ved, når jeg føler, at folk siger psykisk syg, så lyder det meget skræmmende. Men du ved, det er jo det, man siger. Jeg har været rigtig syg psykisk. Sådan, ja, depression og sådan noget. Men nu begynder de at tro, at jeg har enten ADHD eller ADD, nok mere sådan hældende over til ADD, fordi jeg er ikke sådan hyper, altså jeg er ikke sådan, løber ikke på væggene, men det mere foregår inde i mit hoved. Så nu er jeg i gang med at blive udredt for det. Så jeg havde sådan en dårlig dag i går, fordi at jeg skulle sidde i en time straight og svare på spørgsmål. Halløj. Omkring det, jeg hader det. Altså sådan, jeg har aldrig nogen, altså det er det værste. Så hvis du spørger mig om, hvad jeg synes er det værste i verden, så er det kommet derud. Så der er intet godt ved det. Det gør mig sådan, ja, det ved jeg ikke. På altså, ja, psykisk afdeling, altså sådan, hvad siger man, det er jo, ja, siger man bare, tror jeg. Det siger jeg i hvert fald. Så, ja. Men det er, hvad det er. Man skal huske, de bare hjælper en. Så det nytter ikke noget, jeg er totalt muggen og sur. Det er ikke deres skyld. Min bedste er herinde, og jeg er simpelthen så taknemmelig for det. Så nu liker hun den, fordi altså, du skal virkelig tage det til dig, okay? Den nye Faxe Exotic Acid. Men jeg er sådan en typen, når jeg kan lide en sodavand, eller kan lide noget drik, så det er kun det, jeg drikker. Så jeg kan ikke lide at smage sådan nogle nye smage, faktisk. Det er sådan, det kan jeg faktisk slet ikke. Fordi er der ikke også blevet lavet nye sådan smage? Er der ikke blevet lavet flere? Jeg synes både, der er den der exotic og noget eller noget andet. Men det kan jeg bare ikke. Umuligt, at jeg er blevet kaldt en tramper. Jeg er det modsatte af en tramper. Måske fordi jeg har mit hår oppe, ærligt. Det ved jeg ikke. Hvad jeg skulle til at sige? Jo, altså, jeg er jo rigtig glad for de der state energy med passionsfrugt. Og sådan, der er sådan, hvis der ikke er den, så skal jeg ikke have dem agtigt. Så er der ret mange andre, hvis jeg er med, altså sådan, mine veninder eller mor eller far skal have sådan en, og den ikke er der i den smag, jeg vil have, så siger de, kan du ikke bare tage det de andre? Og så siger jeg bare, nej, dem kan jeg ikke lide, og så sådan, når de har så smagt dem, nej, men det er bare sådan, når jeg sådan, kan lide noget, så er jeg bare totalt sådan loyal til den, selvom det bare er en, altså sådan en drik. Det er lidt skørt. Men
sådan er det. Jeg kan ikke finde nogen af mine ting der. Jeg vil løbe tør på den her. Altså, hvis jeg har overskud, så tror jeg seriøst lige, jeg skal få ryddet op på det her værelse. Det er da rodet. Hold da op. Det er hæsligt. Jeg har lige ryddet op. Jeg forstår ikke, hvad det er. Hvorfor kan det blive så rodet? Så hurtigt. Men tak fordi I så med. Nu vil jeg ikke være live mere, fordi den klokken er mange, føler jeg. Eller det er den bare overhovedet ikke, vel? Men det er hyggeligt, at I vil så med. Men ja, god aften og